sidder her i en, jeg beklager, hjelmen. Det er en hjelm nummer 5. Fra gruppe B med 350 heste. Der er benzin herinde. Jeg har lidt lyst til at kaste min Fuqua op nu, men åh kæft, en fed tur, mand. Den her bil, ikke? Den er for vild. 350 heste i en lille hat-æske, og han kørte bare sidelæns hele vejen rundt, fordi han kunne. Det er altså en af de mest notoriske biler, fordi den har selv en motor og så kort en akselafstand. Men vores kære chauffør, han var skide ligeglad med det. Han kan køre bil,